Velkommen til i Mark med Vækst uge 19 her midt i maj måned, hvor der lige er faldet regn. Ikke ret meget, 4-5 mm her i området, men det frisker dog på det hele. Så vi skal se på, hvorfor ser Vårbymarkerne guldstribet og modløse ud? Hvad betyder det? Hvad kan vi gøre? Vi skal se på, om den nylige regn, om end det var kun lidt, betyder noget for svampesituationen i vinterhveden. Og skal der gøres mere i vinterrapsen? Så velkommen til, og følg endelig med. I Vårbymarkerne er der desværre rigtig mange steder, hvor vi ser lysstribninger, guldstribninger, mistrivende marker. Der er mange årsager. Det her det er i længderetning, og man kan se mange spor, der er blevet kørt, måske med havre eller andre ting. En del af det er jo absolut, at der blev havret lidt for tidligt op nogle steder, eller man måske kører med forkert dættryk. Men især er det jo den hårde jord, som følge af, at der kom en stor mængde regn, umiddelbart efter såning mange steder. Og ikke mindst, at vi nu er i en situation, hvor byggen skifter fra det primære rodnet til det sekundære rodnet. Det er helt normalt, at vi får de her overgangssituationer, hvor byggen står og ser lidt mistrivelig ud. Vi har prøvet mange ting, mikronæringsstoffer, og har aldrig rigtig kunne finde en stor god opskrift til at afhjælpe det her problem. Regnen, der lige er kommet, vil pynte på det. Der skal mere til. Men erfaringsmæssigt, så ved vi, at når først næste rodnet kommer i gang, så vil det komme til at se meget bedre ud. Vi taler mere om det her i Plante-TV i denne her uge. I hvedemarkerne har de 4-5 mm også frisket vældig op. Der er sikkert blevet opløst det sidste gødning, og det hele ser bare friskere og bedre ud. Men hvad betyder det for svampesygdommene? For eksempel septoria, som vi vel alle sammen alle bange for, den sidder stadig nede i bunden. Og en dag med regn betyder stort set intet i det spil her. Så slap helt af. Ingen problemer med septoria med blot en enkelt regnværsdag. Til gengæld vil jeg sige, at der er mange steder nu, hvor vi ser de her gule spidser på bladene. En funktion af høj lysindstråling og måske kolde nætter. Kraftig vækst. Det har ingenting at gøre med svampesygdomme. I skal stadig holde øje med gulrust, men ellers vil jeg sige, vent til fanebladet er fremme med den første svampebehandling i langt de fleste marker. Vent. I vinterrapsen er der igen sket ufattelig meget på den seneste uge. Den her mark er vel i 1,60 m nu, og masser af flotte skulper er dannet. Og vi er vel hen imod, at vi skal til at tale om, at den er afblomstrende. Så skal man køre en ekstra gang. Nu har det jo regnet. Og jeg mener, at svaret er formentlig nej. Der er nok ikke penge i det. Og jeg vil sige, at jer, der ikke har de særlige sprøjter, skal dele med at være opmærksom på den køreskade, man risikerer at lave, hvis man kører i de her høje marker, uden noget særligt udstyr. Så umiddelbart gør en enkelt dag med regn ikke det store forskel. I skal, synes jeg, have sprøjtet én gang, men sprøjtet to gange i år, især hvis I ikke har de høje sprøjter. Det er nok no-go. Hold jer hjemme.